Hej og velkommen til. I dag der har vi en hacker med fra det dybe net. Han har dog valgt at holde sig anonym, men han vil gerne svare på nogle spørgsmål. Så hvordan får du adgang til det dybe net? Ja, altså jeg bruger det, man kalder for Tor-browseren. Og den er rigtig god til, hvis man vil på det dybe net og handle om, hvad man nu vil. Er du så egentlig ikke bange for at blive taget i at hack? Nej, det er jeg ikke, fordi at jeg kan finde ud af at holde mig anonym. Og derfor er der ikke lige nogen, der kender min identitet. Det gør jo så, at jeg kan blive ved med at køre, uden at nogen ved, at jeg hacker. Men hvis du så egentlig bliver taget, ved du så overhovedet, hvad straffen er? Ja, det bliver nok en masse bøder og nok lidt tid i fængsel, men det er ikke værre end som så. Igen, det min karriere nok går i stykker af det. Hvem er det så, du hacker? Ja, dem jeg så hacker, det er forskelligt, hvem jeg hacker, fordi at jeg får anmodninger fra nogle forskellige personer om at hacke nogen, så det er meget, meget forskelligt, og ja. Når du så handler på det her dybe net, er du så ikke bange for, at dem du sidder og handler med, at de ikke snyder dig, for du kender jo sådan set ikke deres identitet? Nej, det er jeg ikke, fordi at der er kommet en masse vurderinger fra en masse andre personer, som har handlet med denne person. Så kan jeg så afgøre ud fra det, om denne person er værd at stole på. Og så kan vi så mødes i virkeligheden, hvis vi vil handle med noget. Eller så handler man med bitcoins, og så kan man forblive anonym gennem det. Men det er nok smartest at handle ude i det virkelige, fordi så plejer du ikke at blive snydt. Du nævnte bitcoins. Hvad er det, og hvor bruger man det henne? Ja, altså bitcoins, det er en virtuel valuta, og den kommer ikke fra nogen lande eller noget, så den er usporlig. Det gør så også, at man kan handle med den på for eksempel det dybe net, hvis man vil holde sig anonym. Da det er meget praktisk at kunne holde sig anonym. Mange tak, fordi du gad at komme og svare på nogle spørgsmål. Ja, det var så lidt.